FC Nordsjælland-mål. Men de har jo faktisk lidt at skyde med på standardsituationer. Her er det tæt på, og det er et dejligt skud af Diomande. Han nåede at score 3 mål i den seneste sæson inden den der ankelskade. Sommerferien er også snart slut, så må de jo lige trække lidt luft ind. For at kunne holde det hele ud, Koulibaly. Han er ikke helt færdig med at spille med i hvert fald. Frese mod værk indlæg. Villersen kommer til, Thomas med en stor redning. Villersen følger op, og Nordsjælland bryder dødvandet i Haderslev. Oliver Villersen banker ind fra sin wingback og banker bolden i mål. Det er første gang, han scorer som senior. Sætter så Frese op til et indlæg. Den ligger altså også godt. Der er pres på derinde, men hvordan kan de havne i undertal, Sønderjyske? Del Hente glider ind under her, og så er Villadsen fuldstændig fri i to omgang. Flot redning, som du siger, Lunds Thomas. Men også overvågende af Villadsen. Villadsen har stået fri nogle gange derovre i højre side, og her... Går vi så noget af det her? Det er en glimrende afslutning. Og opfyldningen, Villadsen... Abo Francis var på færd, som bare virker så meget friskere. De to klubber, der meget gerne vil vinde over hinanden, deres fans vil i hvert fald. Villadsen. Nyt godt indlæg fra ham, og Bæres kommer Frese! Sidenettet er i vejen for 2-0 til Nordsjælland. Lækkert fodbold for Nordsjælland. Flot stil. For Frese. Er det en direkte frispark til Mpindi? Ja. Chambabe, en tilbagelægning og en gave af Drinka fra spids! Og Nordsjælland gør det færdigt til sidst! Sønderjyske graver deres egen grav i den her kamp. Deres dårligste indtil videre under den nye træner. Og det slår nordsjællænderne mønt af. De vinder for første gang i den her sæson. Scorer 2 gange i Haderslev. Det her er et billede på, at det har været en rigtig dårlig dag for Sønderjyske, når Ciampa af alle spillere laver den fejl. Ja, heller ikke været tydelig i dag, som i de foregående kampe. Men stærkt opsnappet af Dinkra. Vender rundt, og den skal stadigvæk sparkes ind. Spidsvinkel. Men det virker nemt for den talentfulde dribler. 19-årig Simon Adrinka. Ja. Tredje mål for FC Nordsjælland, han scorede. Er det så ikke næste kamp, hvor man siger, okay, så lad os da prøve at give det et skud med den stil, vi gerne vil ramme måske om et halvt år først. Så de gik helt fri! Og med et flæk på overlæggeren. Sadik på tværribben, og sekunder efter får den en tur på stolpen af Francis. Det bliver ikke i den her omgang til det sidste pynt på toppen af kagen for FC Nordsjælland. Abo Francis rammer indersiden af stolpen. Nu tæsker de på, og så kommer den heller ikke i tredje omgang. Fjerde omgang måske. Nej, så går den ikke længere. Frispark til... Klokken er slået. Han annullerer det gule kort, så trækker det røde op af baglommen. Direkte rødt kort til Abo Francis. Under sammenstødet derinde. Ciampa bliver underløbet. Vindal har en date med mållinjen. Jens Mo fløjter af. Og Boris Hold møder en spillemæssig blackout. I hvert fald her en af de dårligste hjemmekampe længe set.